Jeg vil nu prøve at bruge min N97'er til at livestreame via Quick, eller hvad det nu hedder. Så jeg starter N97'eren her. Så skal jeg lige have valgt menuen frem. Den er der, og her ligger applikationen. Så åbner den lige mit netværk. Jeg kører på et Bebop abonnement, så det er ikke det hurtigste. Jeg har sat den til at streame i MMS kvalitet, som er 176 x 144, og så trykker jeg stream her. Og så filmer vi. Og så kommer det frem på skærmen også. Og det kører jo egentlig meget godt. Så skulle jeg bare lige have et lidt hurtigere internetabonnement. Det kommer en anden gang.